checkpoint! Thank you.
Abu. Lad os så prøve, om vi kan befri Genie og Tæppe. Endelig fri! Små lukkede rum giver mig sådan en hold i nakken. Tak, herre. Også til dig, Abu. Abu! Jeg sagde jo, du ikke skulle røre ved noget. Vi må hellere komme ud herfra i en fart! Herre, jeg vil ønske, jeg kunne få dig ud af suppedasen, men Nasira har kastet en forbandelse over mig, så jeg ikke kan bruge mine magiske evner! Se, ikke lat. Du må nok selv flyve tæppet ud herfra! Hurtigt! Kom nu! Kom så, tæppe! Fart på!